Velkommen tilbage til KemiC. Vi skal nu prøve at se på det, der hedder mængdeberegning. Vi skal først lige bruge noget baggrundsviden for at forstå, hvad det er, når vi skal til at regne på noget. Hej alle sammen, og velkommen til KemiC. Vi skal i dag lære om mængdeberegning. Med mængdeberegning kan man beregne mængden af masser, altså vægten af reaktanter og produkter. Vi kan i mængdeberegning benytte os af disse to udregningstrekanter. Det illustrerer, hvordan man ud fra to kendte faktorer kan komme frem til en tredje. For eksempel kan man, hvis man kender koncentrationen og volumen, komme frem til stofmængden ved at gange de to. Vi kan også kombinere de to trekanter, hvis man for eksempel kender koncentrationen, volumen og molarmassen. Så vil vi starte med at regne stofmængden ud ved at gange koncentrationen og volumen sammen. Og derefter vil vi gange molarmassen og stofmængden sammen, og til sidst finde frem til massen. En afstemning af et reaktionsskema kan skrives op i 6 trin. 1. Afstem reaktionen. 2. Udregn molarmasserne. 3. Udregn stofmængden, hvor det er muligt. 4. Udregn de resterende stofmængder ud fra den første. 5. Udregn resterende felter. 6. Tjek massebevarelsen. For at demonstrere de 6 trin, har vi valgt at bruge denne reaktion. Og vi kender i denne reaktion vægten på vores vand, og det er i dette tilfælde 49 gram. Så allerførst starter vi med at lave vores reaktionsskema, hvor vi herefter putter vores reaktion ind i. I det første trin skal vores reaktion afstemmes. Dette gøres sådan. Der er nu lige mange atomer på begge sider af reaktionspilen. Vi skal i trin 2 udregne molarmasserne for de enkelte stoffer. Her skal vi bruge det periodiske system og finde de atomer, vores stoffer består af. I vores eksempler skal vi finde molarmassen af H og O og gange det med, hvor mange der er. H er for eksempel 1, og O er 16. H2 kommer altså til at være 2, fordi vi tager 1 og ganger det med 2, og O2 kommer til at være 32, fordi O er 16, og det skal vi også gange med 2. Vi kan nu regne stofmængden ud ved hjælp af vores udregningstrekant. Den siger nemlig, at vi kan finde stofmængden ved at dividere vores masse med molarmassen. Vi kan altså regne stofmængden ud for vores vand ved at tage de 49 og dividere det med 18. Her får vi så 2,7 mol. Vi skal så udregne de resterende stofmængder. Dette gør vi ved at kigge på det tal, der står foran hvert stof og bruger det. Der er ikke noget tal foran O2, derfor skal vi dividere 2,7 med 2, da der står 2 foran vores vand. Ved H2 kan vi bare skrive 2,7, da det er det samme som vandet. Vi skal så i trin 5 udregne resterende felter. Vi kan regne massen af H2 og O2 ved igen at bruge beregningstrekanten, altså gange vores molarmasse med stofmængden. Vi kan på den måde udfylde de resterende felter. For at finde ud af, om afstemningen og mængdeberegningen er gjort korrekt, skal massebevarelsen tjekkes. Der vil nemlig aldrig være noget, der forsvinder. Der skal altså være samme masse på begge sider af reaktionspilen. I vores eksempel er der massebevarelse, så vores udregning må være gjort korrekt. Vi har i forbindelse med mængdeberegning lavet en rapport, hvor vi opvarmede natron. Vi målede først vægten på vores natron og opvarmede det herefter, og skulle så finde frem til, hvilke af tre følgende reaktioner, der var den rigtige til vores forsøg. Dette gjorde vi ved at sætte de tre reaktioner op i reaktionsskemaer. For at finde frem til den rigtige, skulle vægten af den faste reaktant passe med vægten af vores faste stof efter opvarmning. For de andre stoffer var gasser og er fordampet væk. I den rapport, vi bruger som eksempel, vejede stoffet 1,937 gram efter opvarmning. Vi fandt så den vægt af det faste reaktant, som passede bedst, og det var i dette eksempel denne reaktion. Her stemmer vægten af den faste reaktant i vores mængdeberegningsskema overens med vægten af vores stof efter opvarmning. Så det er altså denne reaktion, der er sket.